Hej alle sammen, velkommen til den her video. Endnu en gang en video. Jeg har faktisk tænkt mig ikke at snakke mere om arbejde. Det fylder nok i mig på den her video. Jeg har så faktisk tænkt mig at snakke mere om oplevelser, hvordan det er i min fremtid, og hvordan vil jeg tænke mig i min fremtid og sådan nogle ting, og hvordan min fremtid og mine oplevelser, I kan se hvordan det sker i min hverdag, fordi det er faktisk mere. Det er der mange, der gør på YouTube. Der er også mange, der snakker om andre ting. Ja, der er også mange, der snakker om forskellige. De optager også deres oplevelser. Ja, det gør de jo. Og det har jeg også gjort dengang, jeg havde Facebook. Så nu har jeg jo ikke Facebook mere, så det kan jeg godt optage på min YouTube-kanal, i stedet for at optage den. Så jo, jeg har YouTube, men det er mærkeligt, der står Niklas. Altid med Niklas servicemand, det er jo lige meget, altså det har jeg nok med at tænke i forvejen. Så jeg overvejer at lade noget til min YouTube-kanal. Så I må meget gerne forfølge mig ind på Niklas Horns Jensens YouTube-kanal. Og like og subscribe og skriv ned på feltet og husk at like. Så I må have en god aften.